alle. Bare lige for at få det op, men det er en kæmpe politisk debat. Jeg håber, vi får en god og også en livlig debat. Men vi overholder selvfølgelig på uger. Spiller vi nogen, der skal Der er ikke måde med underskud. Positiv strømning, som burde komme ud af det, som følge af det. Der har været masser af det. Du kan ikke integrere folk, hvis de sidder derhjemme og ikke har nogen visioner, ikke har nogen, hvad skal vi, ikke arbejder for en fremtid, for en bedre fremtid for deres børn. Integration gennem arbejde. Nu tror jeg, der er en frygtelig masse spørgsmål hernede. Ja. Ja, jeg tror, jeg har der mange spørgsmål. Jeg tænker på det på en positiv måde med, at vi kunne bruge det til at fremme erhvervslivet og arbejdslivet i Aarhus. Er nogen, der har lyst til at svare på det? Ja, Astrid. Jeg tænker netop på det som noget, der kan blive rigtig, rigtig positivt, og som i mange situationer er meget positivt. Det er også derfor, jeg siger... Og derfor spørgsmålet, jeg skal lige... Ja, det er simpelthen, hvorfor I stiller en talerstol til rådighed for en nazistisk holdning, der skal blive udbredt til folk, og det synes jeg er forkert, fordi vi har ytringsfrihed, men vi har jo ikke pligt til at stille talerstol til rådighed for nogen, der har nogle holdninger, som rent faktisk... Og så er det også en personlig kontakt. Det er på dør til dør. Det er at være ude på uddannelsesinstitutionerne og snakke med de unge om, at det faktisk betyder noget.